Den øvelse, vi skal prøve nu, den hedder Jeg siger. Og den foregår sådan, at om et øjeblik, så skal I gå sammen to og to. Og så siger jeg et, og når man siger et, så klapper man på sine egne lår. Når der bliver sagt to, så klapper man i sine egne hænder. Og når der bliver sagt tre, så klapper man i sin makkers hænder. Et, to, tre. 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 Et, to, tre.